Tid til renovering af dit gamle tag? Lindab Topline er velegnet til renovering af gamle og slidte skifertage, paptage eller bølge-eternittage. Alternative tagstensprofiler leveres med lige forkant. Det medfører synlige pladekanter ved tagfoden samt synlige samlinger, som der oftest er snavs. Lindab Topline udmærker sig blandt andet ved sin unikke faconformede forkant, der resulterer i fuldstændig usynlige samlinger. Lindab Topline er næsten dobbelt så høje som alternative tagstensprofiler, hvilket giver det smukke, klassiske danske teglstenslook. Yderligere leveres Lindab Topline med hjørneklip, der sikrer, at profilerne ikke overlapper mere end nødvendigt og afhjælper skævvridning ved flere efterfølgende samlinger. Stenlængden på 40 cm betyder hurtigere montage og mærkbare besparelser i forbruget af lægter og skruer. Lindab Topline fremstilles præcist på ønsket mål, klar til montage. Sørg for opretning af det gamle tag og monter taglægterne, jævnfør Lindabs montagevejledning, som du kan bestille eller downloade på www.lindab.dk. De medleverede inddækningsprofiler monteres let. Lindab Topline-pladerne monteres i et snuptag, og der er overalt gennemtænkte detaljeløsninger. Bemærk, at der samtidig blev monteret nye, flotte tagrender fra Lindab. Se, hvor let og hurtigt det er på afsnittet Lindab Rainline på vores hjemmeside.